er ikke kommet plus minus uendeligt, og mængden af kontinuerlige fotoner, der har den faktisk skåret. Så vi vil faktisk starte med det rum, der står hernede, det fjerde rum, altså mængden af fotoner, der går over 0. Så vi kan finde os selv om noget af det, vi jo faktisk har vist tidligere. Vi har talt meget om rum af kontinuerlige fotoner tidligere, i år allerede i de første forelæsninger. Så vi så, at hvis vi kigger på mængden af kontinuerlige fotoner på intervallet A til B, så er det et barnerum. Specielt er det altså et normerrum. Hvor du så skal specificere, hvad det er for normen, vi lægger på, og det er jo supremumsnormen. Så det vil sige, det er den norm, der siger, at når man funktion f er lige med maksimum værdien for den absolutte værdi af funktionen. Hvor så lader x gennemløbe intervallet fra a til b. Hvis I går tilbage og kigger på det argument, vi lavede dengang, det står jo i loven, så vil I se, at ord til anden kan I tage præcis det samme argument, der står her, og så kan I lave det på det rum, der står hernede. Altså forskellen er, at vi kigger stadigvæk på kontinuerlige funktioner, men vi kigger på funktioner, der er defineret på R, men altså med den egenskab, at de går med 0, når x går mod plus minus x, det vil sige funktioner, der er dør ud. Så altså præcis det samme argument. Og derfor vil jeg ikke gennemgå det. Jeg skriver bare op, hvad svagt det er. Så det siger, at rummet C0 er, det kan altså også udstyres med normen. Og det bliver så lige det samme, norm F. Og I kan se, vi vil så bruge nøjagtigt det samme symbol for normen. Men når vi så skriver definitionen op, så er det jo alligevel ikke 100% det samme. Fordi heroppe kigger vi på funktioner, der var defineret på intervallet fra a til b. Det vil sige, at vi skulle tage et maksimum over intervallet fra a til b. Hernede kigger vi på funktioner, der er defineret på r. Og det vil sige, at vores maksimum bliver over hele dagen altså. Men ellers er det præcis det samme. Nu kunne jeg så godt tænke mig at stille et spørgsmål til jer. Fordi det ser ud som om, vi kan bare sætte nogle normer på de her kontinuerlige funktioner, som vi har lyst til. Så hvad nu skal vi gøre det samme på CR? Så mit spørgsmål til jer er, om det samme udtryk, altså f, uendeligt defineret ved max over x i r af f af x. Er det også en norm på rummet CR? Så CR, det er jo altså så bare mængden af kontinuerlige fotoner på R. Hvad siger I til det? Anders? Vi kan slet ikke garantere, at der er noget maksimum. Det er fuldstændig korrekt. Kan I huske dengang, hvor vi indførte maksimum herovre? Der gjorde vi jo faktisk to skridt. Allerførst havde vi her en supremum stående. Og så fandt vi ud af, at for en kontinuerlig funktion på et lukket begrænset interval, så findes der en maksimum værdi. Og det betyder så, at i stedet for at skrive supremum her, så kunne vi altså godt skrive maksimum i stedet for. Hvad så, hvis jeg gjorde det samme hernede, hvis jeg så havde skrevet supremum i stedet for, havde vi så haft en norm, fordi du har fuldstændig ret, maksimum, der er ikke nogen garanti for, at der findes maksimum værdi. Hvis jeg skrev supremum i stedet for, havde vi så haft en norm. Svaret er stadig nej. Nå, ja, og du var ved at sige... Ja, svaret er stadig nej, og argumentet er præcis det samme. Fordi vores definition af en norm er jo, at det skal være en afmelding, der til hvert element i rummet knytter et element i R, altså knytter et reelt tal. Og det vil sige, at hvis vi smækker en funktion ind, der ikke er begrænset,
Så selvom der her havde stået Supremo, jeg kan godt skrive det, i stedet for at skrive magt, så kunne den lige jo godt være uendelig. Selv hvis der havde stået Super, så kunne den lige, der står her, den kunne godt være uendelig. Og det har vi jo allerede set et eksempel på, fordi en af de funktioner, jeg skrev op, det var jo den, der hed f af x med x tredje minus x. Så altså her er svaret, det er nej, fordi sub af f af x kan være uendelig. Og det eksempel, vi var til så, hvor det var tilfældet, det var den funktion, der hedder f af x lige med x i tredje minus x. Så det vil sige, der havde jo altså den funktion, der gik. Hvordan var det, der gik sådan her? Så den funktion numerisk, det er jo så bare at bevirke, at det her stykke, det bliver smækket op foran her, og så har vi en funktion, der går mod uendelig, både for x går mod uendelig og mod minus uendelig. Og det vil sige, at det symbol, der kommer ud her, det bliver symbolet uendelig, mens per definition af en norm, så skal det, der kommer ud, være et tal. Så det vil sige, at det, der gik meget nemt her for rummen, se når det er, det går altså ikke godt, hvis vi kigger på rummen af kontinuerlige funktioner. Så hvorfor går det godt her? Det er jo fordi, at vores betingelse er, at funktionen skal komme 0, når x kommer plus minus uendelig. Så hvis jeg nu prøver at tegne en funktion, der sidder i C0R. Kan det så ske, at den går uendelig? Det kan det jo ikke, fordi betingelsen med 0, der står her, betyder, at den kommer ude fra 0. Den kommer ude fra og går mod 0, og så laver vi et andet forløb her, og tilsvarende kommer den her, og laver et andet forløb. Men den skal jo være kontinuerlig, og det vil sige, at der er ikke mulighed for, at den noget som et sted går uendelig. Den kan kun gå mod en anden maksværdi, og så går ned og hænger kontinuerligt sammen her. Så det her funktionen er kontinuerlig, og det at den går mod 0 ude i enderne, det bevirker samtidig, at der er en maksimum værdi for den funktionslinje. Og det betyder, at det udtryk, der skriver op her, det vil være et endeligt tal. Og så kan man føre argumentet igennem og vise, at den normer ting til. Ja. Så I ser, at grunden til, at det virker, er altså udelukket, fordi funktionen går mod 0 ude i mod minus uendelig. Så det her, den her lille tilføjelse, den her lille linje, fortæller igen, at man altså skal forstå med, hvad man laver. Så nu vil vi se, hvordan det ser ud for det her rum. Så lad os kigge på rummet af kontinuerlige funktioner med kompakt støtte. Og så lad os igen lige have det her i tankerne. Der er altså ting, der kan gå galt. Så hvad er det, der går galt, eller hvad er det, der kan gå galt med det rum? Så jeg vil skrive et letter mere op fra bogen. Lad os igen lige overveje, hvor meget der giver mening. Den første del af lemmaet siger bare, at CCR, det er i hvert fald et underrum af C0R. Lad os lige komme tilbage til, hvordan man beviser det. Hvis man nu tager det for gode varer, at CCR er et underrum af C0R, så kan vi jo sige bagefter, at C0R er et normeret rum. Det vil sige, at vi har en afbildning af de her to dobbeltstreger, der opfylder alle normbetingelserne på det her rum. Men når det opfylder det på alle elementer, der sidder her, så må det jo også opfylde det på en mindre mængde. Det vil sige, så må det også være en norm på det rum, der står her. Så ud fra det her stillet op her, hvis vi tager det for gode varer, så må det altså også gælde, at den norm, vi har her, det må også nødvendigvis være enormt på det rum, der står her. Så vi kan godt tage at sætte et punkt her. Vi vender lige tilbage til beviset for den første påstand. Men hvis vi tager det for givet, så kan vi også godt sige, at CCR, det er altså derfor et normeret rum. Med hensyn til, og så skriver vi den samme norm op igen.
Men kan vi så være sikre på, at det er et barnerum? Og hvis vi så lige tænker tilbage på, hvad betyder det at være et barnerum? Det betyder, at hver eneste gang, man tager en musikfølge i rummet, så skal den konvergere mod et element, der sidder i rummet. Men det vil sige, selv hvis det rum, der står her, er et musikfølge, er et barnerum, så er der ingen garanti for, at en musikfølge af elementer fra det her rum, at det faktisk konvergerer mod noget, der sidder i det rum, fordi det kunne i princippet bare konvergere mod noget, der sidder i det store rum. Så det vil sige, selv hvis det her er et barnerum, så er der ingen garanti for, at det her er et barnerum. Og den komplikation, den kommer jeg til at se lige præcis i dem her. Fordi tilføjelsen er, at CCR, det er godt nok et normalt rum, men det er altså ikke et barnerum. Lad os prøve at se, hvordan vi kan vise det. Så der er to ting, vi skal vise her. Allerførst skal vi vise, at CCR faktisk er et underrum af singulær. Og efter det, så skal vi vise, at CCR ikke er et barnerum. Så jeg tror næsten, I kan nummeret udenad efterhånden. Der er et lemma, som jeg har brugt rigtig mange gange indtil videre. Det er det, der hedder lemma 1, 2, 7. Det er det, der fortæller, hvornår en delmængde af vektorrum selv er et vektorrum, altså er et underrum. Så det tror jeg godt, vi bare kan referere til. Det, som det jo siger, er, at for at tjekke, at CCR er i underrum af singulær, så er der to ting, vi skal tjekke. For det første skal vi tjekke, at CCR at det faktisk er en delmængde af singulær. Så først skal vi bemærke, at CC er faktisk er indeholdt i C0R. Og det har vi næsten allerede gjort i termerne af de eksempler, vi har kigget på. Men vi kan gå tilbage og referere til vores definition. Og så kan vi sige, at hvis vi kigger på en funktion, der sidder i CCR, så betyder det, at den har kompakt support. Det betyder, at den laver et andet forløb, og så går den ned, og så er den bare 0 uden for den her kompakte mængde. Men hvis den er 0 uden for kompakte mængde, så er den 0 helt bare nu til plus minus uendelig. Og det vil sige, så opfylder den også betingelsen, at den går på 0, fordi den er jo simpelthen bare 0 udenfor her. Så det vil sige, at en funktion, der sidder her, den sidder per definition også i det her rum. Så det er der ikke at tjekke, det er per definition. Det, jeg skal tjekke, er, at vores delmængde i sig selv er et vektorrum. Og hvordan var det så, at vi kunne gøre det? Det var så der, hvor vi havde vores lemma, der siger, at vi skal tage to konstanter, alfa og beta. Og så skal vi tage to funktioner, f og g, der sidder i rummet. Og så skal vi undersøge, hvad sker der, når vi kigger på linearkonjunktionen alfa f plus beta g. Det vil sige, at vi meget gerne konkludere, at linearkonjunktionen den sidder også i det her rum. Og hvorfor er det så sandt? Det er jo for det første, fordi det her rum består af kontinuerlige funktioner. Så det vil sige, at hvis f og g sidder her, så er f og g kontinuerlige. Så ved vi, at alfa f plus beta g, det er i hvert fald en kontinuerlig funktion. Så det vi mangler at op og tjekke, er at alfa f plus beta g, at den også har kompakt support. Det er det, der er tænkt for, at den sidder i det her rum. Men det er jo noget, I stort set kan tegne og fortælle jer fra. Fordi når I kigger på funktionen f, så er det jo en et eller andet, der går, den er 0, og så laver vi et eller andet forløb. Det er funktionen f, det vil sige, at support for f, den er indeholdt i et eller andet interval. Det vil sige a til b. Og g, den er jo også med kompakt support, det vil sige, den laver også et eller andet forløb her, og så går ned og er 0. Det er funktionen g, så supporten for g, den er indeholdt i et eller andet interval fra c og til det. Og så kan I jo se, at når I så laver linearkonjunktionen mellem de to, alfa f plus beta g, så i det her tilfælde, så vil den funktion være 0 herude. Altså med den figur, jeg laver der, så vil den være 0 uden for intervallet fra a, og så hen til den sidste grænse for g, som altså er det, som vi har stået med her. Så hvis I simpelthen at kigge på, hvad er linearkonjunktion for noget, så kan I se, at den vil også have kompakt support, når f og g har kompakt support.
Så det kan skrives op meget præcist med symboler, og hvis der er nogen af jer, der gerne vil se det med symboler, så lad os tale om det over i øvelserne, men det her det illustrerer faktisk, hvad det er, der sker. Så på grund af det her, så kan vi altså referere til vores lemma. Så kan vi altså slutte, at CCR, det er altså grundord. Og det, som skal vise nu, er, at den her delmængde ikke er noget bare andet. Og det er der, hvor det begynder at blive teknisk. Så altså, vi vil vise, CCR er ikke et barnerum. Og der kan vi så igen referere til definitionen af et barnerum. Definitionen af et barnerum er, at hver gang vi tager en inklusivfølge af elementer i rummet, så skal den konvergere mod et element, der sidder i rummet. Det var det, jeg lige nåede at skrive op over på tavlen her. Inden det blev skrevet ud igen. Når vi så skal vise, at vi har noget, der ikke er et barnerum, så kan vi gøre det ved at finde en kursivfølge af elementer i rummet, som ikke konvergerer mod et element i rummet. Så har vi gjort lige præcis det modsatte. Så det vil sige, at det vi gør, er, vi vil finde en kursivfølge, som ikke konvergerer mod et element i CCR. Så hvis vi går ind og kigger på den formulering, jeg skrev op på tavlen her, da vi startede, så vil I se, at det, der står her, det er lige præcis at negere, hvad jeg skrev op der. Det er lige præcis at gøre det modsatte af, hvad vi skrev op. Er der en af jer, der kan have en intuitiv fornemmelse for, hvordan er det, vi kan lade sig gøre? Hvad er det, vi skal gå efter, hvis vi vil have en kursivfølge af elementer, der sidder her, og at den så skal konvergere mod et eller andet, der så ikke sidder her? Hvad er det, der skal til for, at det kan lade sig gøre? Altså det vil sige, at det er en kursivfølge bestående af kontinuerlige funktioner med kompakt støtte, det vil sige, at de er 0 ud for et interval, og de skal altså så åbenbart konvergere mod noget, der ikke har kompakt support. Så hvordan ser det ud? Hvordan kan sådan noget se ud? Oliver? Så kan jeg bare tage en følge af funktioner, som er f.eks. den allerførste funktion, der er færdig, som bare var et kvalitet eller interval. Så tager en helt følge af dem. Og så lader den gå mod den, så vil du have en, når du tager det konvergente med det. Det er jo så bare gå mod en funktion, der bare et helt vejen, og den har jo ikke en kompakt support. Det lyder lidt som om, du risikerer at få en funktion, der ikke går med 0. Fordi du skal tænke på, at i den ramme, vi kigger på her, så kigger vi på CCR som en delmængde af C0R. Fordi det vi er nødt til, det er det, der er betingelsen for, at vi overhovedet har en norm på vores rum. Så det argument, du kommer med, det lyder fornuftigt, men du er nødt til at formulere det på en måde, så vi får det gjort klart, at vi taler om en delmængde af C0R. Så det vil sige, at hvis du skal komme med et grænseelement, så skal det altså stadig sidde i C0R. Så ideen er god. Er der en af jer, der kan komme med en supplerende kommentar, så du får til at passe den linje? Jeg tænker, kan man ikke finde en, som er defineret over hele intervallet, men som går mod 0 i enderne? En, der går mod 0 i enderne? Ja, altså både mod mod minus 1 og plus 1, men som er defineret på hele intervallet, så du kan ikke lave et interval omkring det. Det lyder som et rigtig godt forslag. Så vi laver en følge af funktioner, som så konvergerer mod noget, du siger, at noget, du siger, det skal konvergere mod en kontinuerlig funktion, som går mod 0 ude i enderne. Har vi set funktioner af den type?
det er jo selvfølgelig tysk for skam, det jeg laver nu. Men hvis I nu lige tænker tilbage til manden til 2 igen. Undskyld, at jeg ikke refererer til det, men det kan jeg ikke lade være med. Hvis I nu kigger på den her stol, har I så et bud på, hvordan kan vores F se ud, og hvordan kan vores FK se ud? Jeg skaffer lige noget plads, og så vender jeg ryggen op igen og hører, hvad jeg har at sige. Så vi skal have fat både på en grænsefunktion, og vi skal have en følge af funktioner, der konvergerer mod grænsefunktionen. Så det vi gør er at indføre f af x, det skal jeg lige med et eller andet, og så skal vi også indføre en funktion, en følge af funktionen fk af x. Der skal jeg lige med. Det her, det er jo det, der hedder sinkfunktionen, som optrådte som løsning til en differential i matematik 2. Og I kan se, den er defineret ved, at der står sinus x, dividet x. Det går jo ikke godt lige, når x er lige 0. Så for x lige 0, så sætter man den til 1 i stedet for. Og det, at man sætter den til 1, det virker, som I kan se det op i figuren, så får jeg faktisk en funktion, der er kontinuer i 0. Den er kontinuer over det hele. Og så kan I se, det x, der står hernede, det får funktionen til at dø ud. Efterhånden tiden går, bliver bølgerne mindre og mindre. Og den sinusfunktion, der står her, er den, der sørger for, at det hele tiden bliver med at stå og svinge. Så det er altså en funktion, der står og svinger, men bølgerne bliver mindre og mindre. De løber ud med tiden. Så, hvad skal vi vælge til vores funktion f af x? Dan? Hvad skal den af i nul? Nej, det er ikke som vores funktion f, det skal være grænsefunktionen. Så, i min fk'en. Så, funktion f af x, der tager vi lige præcis den funktion, der er herovre. Ja, ja. Så vi sætter den til sinus i x, giver den x, det gør vi x, der er skældet 0, og så sætter vi den til 1, og x er lige med 0. Så, inden jeg lige skriver videre med fk, så kan vi i hvert fald godt bemærke nogle egenskaber. Vi får her, så får vi en funktion, som den sidder i hvert fald ikke i CCR. Den er ikke kompakt support, fordi den bliver ved med at være forskellig fra 0. Den bliver ved med at svinge over hele intervallet. Men F, den sidder faktisk i C0R. Det er en funktion, der går med 0, når x går med plus minus 0. Så Daniel, hvad sagde du FK, hvordan det bliver blevet? De skal ned i 0-punkterne. Kan vi skære den af hvor som helst? Nej, så den er kontinuer. Den skal nemlig skæres af, så den bliver kontinuer. Så det vil sige, som den første funktion f1, så tager den, der laver den første bue her, men vi skærer den af her fra det her punkt, som er minus pi, og så i pi. Hvis vi skærer den af der, og, altså hver gang med en karakteristisk funktion, så får vi 0 på det der stykke. Det skal være den første funktion. Og som den anden funktion, så skærer vi den af her i stedet for, så får vi den her bølge, den store bølge, og så går den herop til, og så er den igen kontinuerlig, og så går vi som den tredje, så får vi derfra og dertil, og så videre. Det bliver en følge af funktionen, der simpelthen tager mere og mere med, og så i grænsen skal vi tjekke, om vi så i en eller anden forstand konvergerer ud af den funktion, vi har her. Så hvis vi skriver lige op præcist, så kan vi så, at k af x, den bliver det samme, som der står her, sinus til x, bliver med x, og vi skærer den af, hvordan er det, vi gør det? Det gør vi ved gang med en karakteristisk funktion. Så det gamle den karakteristiske funktion for, og det interval, vi skal kigge på, det er så for den første, så er det fra minus pi til pi, anden gang fra minus 2 pi til 2 pi, minus 3 pi til 3 pi osv. Så det vil sige, at den korte funktion, der får vi den karakteristiske funktion til at være fra minus k pi op til k pi af x, og det er altså så igen x forskelligt fra 0, og så får x lige med 0, det sætter vi med en. Så igen, ligesom vi skriver egenskaberne op for vores funktion f, så kan vi også skrive egenskaberne op for vores funktion fk. Og fordi den er skåret af lige præcis der, hvor vi har nulpunkterne, så betyder det, at fk den faktisk er en kontinuerlig funktion, og den har kompakt support. Det spørgsmål, vi så vil analysere nu, er, om vil der gælde, at fk faktisk konvergerer mod f i c0r. Altså konvergerer vores følge af funktioner mod funktionen f med hensyn til lige præcis det rum, vi kigger på, det vil sige med hensyn til vores supremumsnorm. Så det vil sige, det vi skal regne på, er altså supremumsnormen af
f minus fk, og så kan vi tjekke, at den går med 0, når k går med 1. Og kan I huske det, jeg har sagt til jer allerede fra uge 1, at det er for svært at skrive det op direkte. Vi skal gøre det ved første regne, fordi der står inde under supremum, fordi vi tager supremum til sidst. Så det betyder, at vi skal undersøge det her, så gør vi det at regne på f af x minus fk af x, numerisk, og så ser vi, hvor stort det kan være. Så lad os gøre det. Så f af x minus fk af x. Kan jeg tillade mig bare at sætte et ulighedstegn, og så skrive noget op her på den anden side i talværdi? Hvad siger I til det? Så jeg tror godt, hvis I kigger på figuren, så tror jeg godt, I kan overskue, hvad der kommer til at stå der. Men lad mig lige pege på det. Funktionen f af x, det er altså den, der står og svinger som det her over hele vores akse. Og det, vi så trækker fra, det er funktionen fk af x, og det er den, der står og svinger på samme måde, men kun på intervallet fra minus kpi op til kpi. Det vil sige, vi tager den funktion, der er her, og så trækker vi noget fra, i stil med det, der er herinde. Nu skal vi bare rigtig sted. Vi trækker den funktion herfra, fra det hele, og det, der så er tilbage, det er jo så en funktion, der står og svinger, som den nu kører herude, og står og svinger, som den gør herude. Og så er det altså hele tiden rykker længere og længere ud. Så kan I overskue, hvad kan jeg skrive her af tandværdi? Så det kan afhænge af x. Det kan være, det bliver nemmere, hvis jeg tegner det. Så vi har vores grænsefunktion, det er altså den, vi har stående her. Så det er vores funktion f, og fra den funktion, så trækker vi noget fra, der hedder fk, og fk ser det ud på samme måde. Fk, den ligger oven i f, men det gør den kun hertil, og så går den hen og er 0 her på det sidste stykke. Og så foregår der et symmetrisk over på den anden side. Så det vil sige, når vi tager forskellen mellem f og fk, så får vi 0 inden på det første interval, fordi det er en funktion, vi tager, så trækker vi den samme funktion fra. Det, der så er tilbage, ude på det sidste stykke, der er fk lige med 0. Det vil sige, det, der er tilbage herude, det er kun vores funktion f. Så hvad er det? Hvad er det, vi kan skrive? Vi kan også skrive noget, et estimat, der er dobbelt x, og så skriver vi af x bagefter. David, du har et udbrud. Du kan ikke overgå det. Hvis man kigger på n-løbefunktionen, så sinus er bare med, så har man 1 over x, den kan man trække ud. Og så har du 1 minus 10. Når den er højst, så er den 0. Så står der 1 over k-pi tilbage. Den funktion, der står her, f af x, den hedder sinus til x. Divideret med x. Det, der så sker, når vi kigger på fk, er jo, at vi går helt herud til, lad os sige, at vi går ud til, at vi har kpi stående herude. Så det vil sige, I følger måske lige godt rigtigt, følger figur, så er kpi det tal, vi har her. Så det vil sige, det, der kommer tilbage, det, der kommer ud af det, når vi tager f af x og trækker fk fra, det bliver lige præcis f af x, det vil sige, at det er sinus til x, det bliver f af x, men det bliver kun værdierne fra kpi og fra a. Det vil sige, at det, der står her, det er mindre end eller lige med det største, vi kan få for sinus x, det bliver f af x, når x går fra kpi og ud af. Så spørgsmålet er, hvor stort kan det her udtryk blive, når x den er større end eller lige med kpi? Og hvor stort det kan blive, det er jo spørgsmålet, at x her er så lille som muligt. Altså nede i nævneren, der er det mindste, vi kan putte ind, det er netop kpi. Og det værste, der kan ske op til herren, er, at der står et tal. Så det vil sige, at vi ender med lige præcis det estimat, du siger, at det her det er mindre end, fordi man egentlig bliver med kpi. Og det gælder for alle vores x'er.
Og det betyder så, at vi har lov til at tage subamen over x. Det vil sige f minus fk. Uendelig-normen, så vil altså så er mars, eller subamen, over f af x minus fk af x. Det er så mindre end, at det er lige fk. Og når vi så lader k gå uendelig, så går det mod 0. Så det vil sige, at det der står her, er at følgen f, den faktisk konvergerer mod funktionen f med hensyn til vores norm. Var det så lige præcis det, vi vil gøre? Hvis vi nu lige kaster et blik på, hvad det var vores opgave egentlig gik ud på. Det står her. Vi vil finde en kusifølge bestående af kontinuerlige funktioner med kompakt support, som ikke konvergerer mod en funktion, der er kontinuerlig og kompakt support. Spørgsmålet er det lige det, vi har gjort? Fordi indtil videre har jeg jo faktisk ikke talt om kusifølger. Hvis vi kigger på, hvad det er, vi rent faktisk har gjort her, så har vi fundet en følge af kontinuerlige funktioner med kompakt support, der konvergerer mod noget, som vi ikke har kompakt support. Men jeg har faktisk ikke talt om kusifølger endnu. Så hvad er linket mellem det, jeg har skrevet her, og det, vi faktisk gerne vil ende med her? Anders? En hver konvergent følge er en kusifølge. Så det vil sige, i den proces, der står her, hvor jeg viser, at følgen fk konvergerer mod noget, så følger jeg også heraf, at vi faktisk taler om en kusifølge. Så det vil sige, den følge, der står her, det er en kusifølge, og det er en kusifølge af elementer i, og lad os så bare skrive på her, det er en kusifølge af elementer, der sidder i rummet C, C, R, og de konvergerer mod noget, der ikke sidder i C, ja. Så vi har faktisk gjort lige præcis det, der står her. Vi har fundet en kusifølge af elementer i CCR, og den konvergerer ikke mod et element, der sidder i CCR. Så det kan se, det bliver temmelig teknisk, sådan at bevise det her. Og jeg kan godt se, det argument, jeg lavede her, med at lave estimat, at det er lidt reelt, at lige ved, at vi får i. Det var en lille smule tegnet og fortælle ud fra figurerne. Hvis der er nogen af jer, der har, vi støtter op på symboler, så gør jeg det meget gerne over ved øvelserne, fordi så er vi jo simpelthen nødt til at tage fat i funktionsudtrykket, som vi står herinde. Så sig til mig, hvis I gerne vil have et argument, hvor vi støtter op, simpelthen i termer af funktionsudtrykket, så gør jeg det gerne. Så igen, hvis vi lige glemmer teknikken og går tilbage og kigger på, hvad vi har vist, så siger det altså, at nu håber jeg, at jeg stadig er stående. Har jeg det den sætning ud, som I fandt mig i? Det har jeg. Så det, vi har vist, er, at vi kiggede først på det rum, der stod her, og så vi, at det var et normeret rum. Jeg skrev det ind i sætningen, men det er faktisk også et barnerum i sig selv. Og så kiggede vi på en delmængde, og så vi, at delmængden er så også et normeret rum, men at den barnerumsegenskab, vi har hernede, den går altså tabt, når man går over og kigger på det her rum. Så det, I ser, er, at de matematiske egenskaber, vi har indført i kurset indtil videre, det er altså ikke nogen, man får foræret. Man skal gå ind og kigge meget nøje på lige præcis det rum, man har med at gøre, for at se, om egenskaben er opfyldt eller ej. Og det vil jeg også se, når vi nu går tilbage til det, som forelæsningen egentlig skulle handle om, nemlig L1 på R, fordi den skal vi nemlig lige nå her de sidste 10 minutter af forelæsningen. Så L1 på R, hvordan ser det så ud med den?
Det er faktisk en kombination af to eksempler, der står i loven. Og i det eksempel kigger vi på en helt konkret funktion. Så vi kigger på den funktion, der hedder f af x, lige med. Og vi sætter den til at være 1 divideret med 2 kvadratet x. Og det gør vi, fordi x der sidder i intervallet fra 0 til 4. Og så sætter vi til at være 0 for alle andre x'er. Så hvis vi lige skal lave en figur over, hvordan den funktion ser ud, så gælder jo, at på intervallet fra 0 til 4, der kører den som en kvadratrod, med en kvadratrod. Det vil sige, at det er en funktion, der kommer herfra, og så kører den ned på den her måde. Så vi har 4 her, og så er den altså 0 udenfor her, og den er 0 udenfor her. Lad os prøve at regne ud, hvordan ser det ud med det integral, vi har her. Som andre ord, sidder vores funktion i L1 eller ej, så skal vi kigge på integralet fra minus uendelig til uendelig. F af x, nummer x, det er x. Men funktionen den er 0 uden for intervallet fra 0 til 4, så vi skal bare integrere fra 0 til 4. Så det her er integralet fra 0 til 4, så står der 1 lille med 2 kvadratet x i x. Og nu har jeg så forklaringen på, hvorfor jeg har valgt lige præcis den her funktion. Det er fordi, at vi kan integrere integralet af 1 lille med 2 kvadratet x, det er jo lige præcis kvadratet x. Og den skal vi så regne ud grænserne fra 0 og til 4. Og det der så kommer ud er kvadratet 4 minus kvadratet 0. Det vil sige, der kommer simpelthen tal 2, som er endelig. Så det vil sige, at den her regning viser med det samme, at den funktion, vi kigger på, den sidder altså i L1 på R. Men den regning, den giver så også svar på vores spørgsmål. Fordi spørgsmålet var, om supremum for vores funktion er enorm. Men hvis vi kigger på funktionen, så ser vi, at det supremum, som vi kigger på, altså uendelig normen. Det er jo simpelthen lige med uendelig i det her tilfælde, fordi ind omkring 0, så går funktionen jo mod uendelig. Og igen, vores definition af en norm siger, at en norm skal være et endeligt tal. Så her har vi et element, der sidder i rummet. Det sidder i L1, men hvis vi regner det, der hedder uendelig norm ud, så giver det uendeligt. Så det vil sige, at det her det er ikke en norm, der går. Det skal vi så i første omgang ikke lade os fortvivle over, fordi igen så er det sådan, at vores kendskab til følgerummet kommer ind og hjælper på det her sted. Jeg husker dengang, hvor jeg indførte følgerummet af det. I har set det før, men jeg føler næsten, at jeg er nødt til at skrive det op igen, fordi så kan I se, hvad det er, jeg forsøger at fortælle jer lige nu. Dengang vi skrev det op, der skulle vi også definere en norm for det. Så det vi gjorde var at sige, at L1, altså følgerummet L1, det er defineret som mængden af følger, x2, x2 både fra 1 til uendelig, for hvilket vi ved, at summe x2 nummer 1 er konvergent. Og da vi skulle definere en norm på det rum, så sagde vi, jamen en norm, det skal jo per definition være noget, der er endeligt. Hvorfor så ikke sige, at normen af vores x2 definerer det til at være præcis det udtryk, der står her? Og det var så det, vi gjorde, og vi så satte så et lille et-tal på for at markere, at det var L1, vi talte om. Så det at vælge normen på lige præcis den måde, det var det, der sørgede for, at vi undgik lige præcis det problem, vi løber ind i her. At vi kigger på et element, der sidder i rummet, og så får vi noget ud, som vi påstår er norm, men som giver symbolet løber ind. Lige præcis det undgår vi med den definition, der står derovre. Hvad så nu? Det er jo fuldstændig parallelt, det der står her. L1 på R defineres som enkelte funktioner for hvilket det, der står her, er endeligt. Hvorfor ikke tjekke, om det her er norm? Så det er så et spørgsmål. Så spørgsmålet er, om det, der så skal hedde et norm af f, og det definerer vi så som en grad fra minus uendelig til uendelig, f af x til
Yes. Ja, det er enormt kvindigt. Og der er ikke andet at gøre, end at starte med at tjekke betingelserne. Så for det første, hvad er en norm? Den første betingelse, som egentlig ikke har noget nummer i bogen, det er den, der siger, at det, vi kalder en norm, det skal være en afbildning fra vores vektorrum. Og vores vektorrum, det er nu, det hedder belæg for R. Og så ind i de reelle tal. Så alt sammen kommer med en funktion i L1, så skal vi til den funktion knytte et reelt tal. Så kigger vi på det. Er det tilfældet, hvis jeg kommer med en funktion, der sidder i F, og så definerer F med de her streger på og et tal forneden, ved det symbol, der står her. Er det så et tal, der kommer ud af L? Så går vi over og kigger her. Svar er ja, per definition. Så her der kan vi sætte sådan en lille tip her. Den er i hvert fald i orden. Og så kan vi så købe ud af de her punkt 1, 2, 3, der står i bogen. Så punkt 1, der står flere forskellige ting. Der står for det første, at normen den skal opfylde, at den er større end eller lige 0 for alle f. Og så kigger vi igen på det, så siger vi, der står et integral over nogle positive tal. Så det er i hvert fald større end eller lige 0, det der kommer ud af det. Den er også over. Så er der en betingelse, også under punkt 1, den siger, at hvis funktionen f er lige 0, så skal det medføre, at normen er lige 0. Så kigger vi på det. Funktionen lige med 0, det betyder, at f er lige med 0 over det hele. Så integrerer vi 0-funktionen, så kommer der 0 med f. Så den er også over. Så kommer så den her med, at der er en skalar på. Det er punkt 2. Så hernede i punkt 2, så kigger vi på det, der skal være normen af alfa f1. Nej, alfa af f, og så et tal foruden. Og det er jo så, ifølge vores definition, så er det en streget fra minus uendelig til uendelig. Og så står der alfa f af x, det er x. Og vi ved godt, hvordan den skal opføre sig. Så alfa, der står numerisk tegn omkring, fordi der er numerisk tegn omkring hele. Så den ryger udenfor som alfa med numerisk, det vil lige få. Og det der så står tilbage fra alfa af, det er jo lige præcis vores norm. Så der står alfa, og så står der f i norm. Det vil sige, normen af alfa f er det samme som alfa numerisk gange normen af f. Den er også ordentligt. Det kommer punkt 3. Den siger så, at hvis vi tager funktioner f og g, der sidder som L1 og R, så vi regner på f plus g i 1-normen. Vi skal have trekantsuligheden, det skal være mindre norm af f plus norm af g. Så kigger vi på det, det her det er så integreret fra minus uendelig til uendelig, og så står numeret f af x plus gx. Gx. Og her kan vi med det samme sige, at numerisk f af x plus gx, det er jo mindre valgt at lide med numerisk f plus numerisk g. Så når vi integrerer det her, så får vi noget, der er mindre end det, vi får mindre end det alligevel. Integreret fra minus uendelig til uendelig. Og så inde i en parentes, der står f af x plus g af x. Med numerisk tegn på hver. Og det er integreret. Integreret er lineært, så integreret af den ene funktion plus den anden. Det er så integreret af den ene plus integreret af den anden. Så det er lige præcis lige med normen af f plus normen af g. Så den betingelse er også opfyldt. Og så altså, jeg spørger jer, har du normen? Og I kan jo godt regne med, at når jeg siger det på en tåbelig måde, så er det selvfølgelig, fordi jeg er en anden skum i fælde i det. Så hvad er fælden? Mikkel? Under idræt, når den anden betingelse der, der skal gælde biimplikation. Der skal gælde biimplikation. Og du kan godt finde en funktion, som du integrerer, som er lige med 0, men som ikke er 0-funktionen. Præcis.
Så altså, vi står her næsten færdige, men der skal altså hjælpe ting til mere. Af den, der står her. Der skal også gælde, at hvis normen er nul, så skal det følge, at f er lige 0. Det er betingelsen for, at vi har en norm. Det her det er en af de reaktioner, der står. Fordi bogen er formuleret sådan, at der simpelthen gælder ensbetydende tegn her. Det siger du, det er ikke opfyldt for det, vi har med at gøre her. Og det er fuldstændig rigtigt. Og et eksempel på det, der kunne vi jo kigge på den funktion, der hedder f af x, som vi sætter lige med 1 i et eneste punkt, nemlig for eksempel for x lige 0, og så sætter jeg lige 0 for x forskelligt fra 0. Det vil sige, den funktion, vi kigger på, det er den, der er 0 over det hele, helt præcis på det her ene punkt. Så det vil sige, herinde har vi et punkt, hvor funktionen ikke er 0, men ellers er den 0 her, og den er 0 her. Så når funktionen den har bare et punkt, hvor den ikke er 0, så er det jo ikke 0-funktionen, vi har med at gøre. Det vil sige, at f som funktion er ikke lige ved 0-funktionen. Men hvad sker der, når vi integrerer den? F, et normen af f, er jo defineret som integreret fra minus uendelig til uendelig af f af x med x dx. Og når I integrerer en funktion, der kun i et eneste punkt springer op og har en værdi, og ellers er den 0 over det hele, så ved I godt, at integreret den ignorerer det ene punkt, så det, der kommer ud her, det bliver simpelthen 0. Så det vil sige, den fuldstændig tåbelige konklusion, vi har her, er, at vi har defineret noget, som helt oplagt vil give os normen. Og vi kigger, vi regner alle egenskaberne ud, og de virker fuldstændig perfekt, som de skal. Og så er der lige en eneste dum egenskab, der fejler, nemlig den implikation, der går den her vej. Og det er jo klart, når man går tilbage til Lebesgue her, 1910, så er det noget af det, der generede ham og generede hans kolleger. Og de fandt på en måde at komme ud af det her problem på. Og det, de gjorde, var noget, som nogle af jer kender lidt til, at nogle af jer, når de har hørt om før. Hvor mange af jer kender ekvivalensklasser? Og det er cirka halvdelen af jer. Det er nogle af jer, der har spredt matematik der. Kender det ikke? Hvad tre igen? Ja, også. Ja. Ja. Det man gør for at løse det her problem, er at man indfører nogle ækvivalensklasser af funktioner. Og det man siger er, at to funktioner de er ækvivalente, hvis de er lige med hinanden næsten overalt. Det vil sige, næsten overalt, det betyder, at hvis der for eksempel er 10 punkter, hvor funktionerne ikke er ens, så vil vi kigge på dem som den samme funktion. Det vil sige, den funktion, der står her, der er kun et eneste punkt, hvor den er forskellig fra 0-funktionen. Så den her funktion, den vil blive puttet ind i samme ækvivalensklasse som 0-funktionen. Og når man gør det, og man gør det på den rigtige måde, og den rigtige måde betyder, at man skal have fat i det, der hedder målteori. Så hvis man gør det på den måde, så får man nogle ækvivalensklasser, og når man så sætter det udtryk på, som vi gerne vil have, skal være en norm, nemlig det, der står her, så viser det sig, at det faktisk bliver en norm på mængden af de her ækvivalensklasser. Og lige præcis det her punkt med målteori, lige præcis det punkt med at få den betingelse herfra og herhen til, få den opfyldt. Og gøre det præcis, hvis jeg skulle gøre det her på matematik 4, så ville det tage 3 eller 4 uger bare at få målteori på plads. Og jeg synes, at de 3 eller 4 uger, de kan bruges mere fornuftigt end det. Så jeg ved, der er så nogle af jer, der tager specialkurser i målteori, og det synes jeg er en rigtig fin løsning. Men sådan for den brede population, der synes jeg, at der er det vigtigt bare at sige, det er altså kun den her ene implikation, der går galt, og der er en måde at løse det på. Så hvis man tager lige præcis den lille modifikation med, og siger, at der er altså noget, man skal gøre mere præcis, end vi gør her, så får man faktisk den konklusion ud, vi gerne vil have. Og lad mig bare lige skrive det op som den sidste konklusion for i dag. Så hvis jeg lige, sådan for anstændighedens skyld, lige skal nævne ord, hvad jeg kan vente pladser på tavlen, så for at opnå enormen, så benyttes ækvivalensklasser.
gør det, så når man til den sætning, som jeg lige vil have stående på tavlen, og så får I lov at gå, så snart det skal være med. Så får I den sætning, som der også står i bogen. Og det, den siger, er, at det ikke kunne være. Det er et normeret rum. Og i næste uge ser vi, det er faktisk et af et baderum, mens med hensyn til normen. Og den er lige præcis det, vi gerne vil have, nemlig F. Og så ikke normen, integreret fra minus uendeligt, F af x. Yes. Så noget af det, jeg beder om at gøre over ved øvelserne, er med præcis de samme argumenter, som jeg har gjort her for L1. Der skal I så kigge på det rum, der hedder LP. Og argumenterne kører igennem på samme måde, som jeg har gjort her, med brug af de muligheder, som jeg allerede har vist jer, som I forhåbentlig har hørt. Og lige præcis den ene implikation, der går herfra og hertil, der vil I jo vinde i nøjagtigt det samme problem, som jeg gør her. Så der må I så bare jeg besvare til at skrive, at det er altså noget, der kræver målteori, og det kan I ikke gå ind i mere detaljer her. Men det her det er det eneste punkt, hvor I kan sætte fingeren på matematik 4 og sige, at det ikke er 100% fordi matematik laver. Det er det eneste punkt, hvor der er taget noget ud, som egentlig skulle ikke lige præcis her. Så hvis der er nogen af jer, der vil lidt mere om det, så tag ind til en overøvelse, så bliver jeg meget gerne snakke lidt om det. Lad os blive så overøvelserne.